der er intet, jeg hader så meget i verden, som en mand, der føler sig berettiget til at fortælle mig, hvordan jeg skal leve mit liv. Kender du lov? Instituttet vil hjælpe folk som dig med at komme af med deres forbudte lyster. I lang tid har film været under kontrol. Du skal se, hvad de vil have. Du skal følge retningen. De film gør dig ondt. Du er ikke noget specielt. De tvinger mig til at se film uden mening. Now I hate you, you slut bastard! Well, I hate you! If you leave here, I hate you! Let's just stay ahead of the wind. Jeg kan snart ikke mere, Adam Sandler. Film er ikke noget, man skal tænke om. Man skal bare lade tankerne forsvinde. Hold op! De siger, at jeg snart er færdig. Jeg sagde, hold op! Men jeg tror ikke på det. Jo. Vi kommer om lidt. Fuck Adam Sandler. Denne her er din bedste ven. Good, good. He's in school. Kids in school for one day? I didn't know what else. Imagine what it'll do to me. Du skal se filmen. Det er usle dyr. Systemet fungerer sådan her. Vi kan hjælpe dig. Mine hænder kan løse dine problemer. Du kan ikke lide vores kultur, men vi skal lære dig at elske. Vi kan redde dig. Jeg er ikke her! Der er ingen, der skal bestemme, hvad jeg skal se.